startede jo nok, da jeg var 25 år. Så det er 30 år siden. Og så kan jeg godt se tilbage, fra jeg var helt ung og dreng, at jeg også havde den tendens til at tænke sådan, som man gør, når man har tvangstanker. Så startede det ved, at jeg begyndte at blive bange for alt muligt. Jeg kunne blive bange for, at bakterier for at blive syg, hvis jeg rørte med noget. Jeg begyndte også at tælle inde i hovedet, at når jeg havde så bogstaver eller vinduer, så talte jeg. Fordi det gav sådan lidt ro, kan man sige, for angsten, eller for det, jeg var bange for. At jeg kunne sådan berolige mig ved at stille, eller gøre forskellige ritualer, ikke? Vaskeritualer, for eksempel vaske hænder, ikke? Og så var jeg så nødt til at vaske hænder, når jeg rørte med et håndtag. Så var der en tanke og en handling. Og jeg vidste godt, det ikke var rigtigt. Jeg kunne vaske hænder i timevis, fordi så er jeg sikker på, så kunne jeg vaske det væk, alt bange for. Og jeg vidste jo godt, at det kunne jeg ikke. Man kan ikke lade være med det. Man føler sig ligesom tvunget til det, selvom man godt ved, at det er åndssvagt at gøre det. Der gik 20 år. Jamen, det var også rigtig svært. Men dengang var det, altså i starten, de første 10-15 år, var der ikke rigtig nogen behandling. Så vidste man ikke så meget om det. Og så det er den ene ting. Og den anden ting, det er, at jeg heller ikke ville se i øjnene, at jeg havde et problem. Men så fik jeg sådan nogle antidepressiv medicin eller lykkepiller. Det er det samme. Og det virkede samtidig med, at jeg også skiftede job og gjorde noget for at komme videre. Fordi jeg havde erkendt, at jeg havde et problem. Ellers så er det meget almindeligt, at man får det, der hedder kognitiv terapi sammen med medicinen, eller uden medicin. Det betyder, at man lærer ved hjælp af en terapeut at tænke på en anden måde. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg vil mere. Jeg får rundt og tjekkede alt papirgang. Jeg er træt af at bruge så meget energi på at kontrollere det her. Jeg har læst, at man ikke er sindssyg, når man godt selv ved, at det er skørt, og det trøster mig. Jeg kan ikke lade være med at tjekke, om vandhanen drypper, selvom jeg godt ved, den er slukket. Jeg har nu i flere år haft mere eller mindre tvangstanker og handlinger, afhængig af hvor træt og stresset jeg er, men aldrig helt væk. Det kan blandt andet handle om, at jeg skal tjekke, at ting er slukket og lukket mange gange. Jeg er også bange for at sige eller gøre noget forkert. Tingene skal ligge lige, ellers så går det ikke.
Alt skal være perfekt. Jeg går hele tiden rundt og er bange for at gøre noget forkert. Og bange for at miste folk. Jeg kan godt styre mig nogenlunde andre steder, men kan gå lidt amok derhjemme. Jeg har altid følt mig lidt underlig omkring det. Jeg vil ønske, at jeg bare kunne være normal. Det er mest, når det går godt, at tankerne og frygten kommer for, at alt skal blive dårligt. Så tror jeg, at det hjælper at gøre tingene, selvom jeg egentlig godt ved, at det gør det ikke. Men på den anden side tror jeg, at jeg bliver straffet, hvis jeg ikke gør det, og belønnet, hvis jeg gør. I mit hoved fylder det hele utrolig meget min hverdag.